Legetøj versus tykkeben. Ja, se, der er mange, der siger, at man skal bruge legetøj til sin hund. Og det er jo ikke, fordi hunden ikke vil have legetøj, for det vil den gerne. Men det vil den kun, fordi du tilbyder den det. Det er jo et spørgsmål om, hvad er det, vi tilbyder vores hund? Og hvorfor tilbyder vi den de forskellige ting? Skal din hund lege? Ja, det skal den. Skal din hund lege med legetøj? Nej, ikke i min verden. Fordi det, de skal, det er, at de skal have et alternativ til det her legetøj. Og der tager vi jo tykke ben. Men lad os nu sige det her. Der har vi sådan en rigtig fætter her, en lille ærgekat. Og der her er der sikkert, der er sådan nogle røde en på, så der er sikkert noget lyd i. Sådan der. Ej, det vil din hund i hvert fald gerne bide i. Det vil den gerne bide i. Og hvad er det, der sker, når der kommer den der lyd? Ja, der sker jo det, at når en fugl bliver skudt, eller bliver fanget af en hund eller et eller andet, jamen så laver den sådan en dødskrig, du ved, til sin artsfæller. Hey, kom og hjælp mig, kom og hjælp mig, jeg er ved at dø, ikke? Og så gør hunden ikke kun sådan her, at den tykker. Nej, så ryster den også lige, for nu skal jeg lige knække nakken på dig. Det er naturlig adfærd. Men jeg vil ikke have det i det her. Om de gør det med det her. Det er lunge, tørre lunge og andre ting og sager her i tykkeben. Men det kommer vi hen på.